så spændende pis. Nå, men så kan vi godt blive rundt. Det er så vores. Så den er en jetpack på ham. Og nu har jeg så fået en YouTube. Jeg lægger nok nede i beskrivelsen sådan en hvad hedder det, et link til The Cake Gamers. Så ikke et like, hvis I bliver så stor fan. Men The Cake Gamers, han er en god ven, men altså, han en der hedder Emil Hansen. Jeg skal nok komme til at filme med ham, hvis vi spiller noget Minecraft. Det kan vi komme til. Men Emil Hansen, han ringer til, han har sig interesseret på Skype. Han er min bedste ven, kan man sige nu. Han er rigtig god. Han har følt mig hele livet, siden jeg var 23 gammel, det var dejligt. Nå. Vi prøver at gå ind på min survival. Nå, det er min lille søster, Maria. Og forresten der er det The Cake Gamers, så jeg lavede den her. Siger han selv i hvert fald. Den var lige spille, det stikker. Ej, det bliver ikke. Jeg står selvfølgelig The Cake Gamers, det er en sted, ikke også? Ej, nå, men jeg slutter bare for i dag, så okay.